Lille Leva. Sådan de her lyder de. Holy shit, what the fuck? Backflip! fuck, vi lavede det. Hvad laver du, Christian? Tommy, kan du ikke lige hjælpe ham? Nå, okay, det går ud og gør lige vel. Fuck, det ser sindssygt ud, det der. Pas på. Jeg kan ikke særlig røde komme i bål. Han, nu dør du, Harmon. Nej, du har kill me. Det er kun de lastbiler, der er helle. Lol. Eller. Woohoo! Kan du gøre det, bitch? Oh. Auto, det er lille Wonderwear. Nå, det kunne du ikke være. Du kan ikke komme ned her, det tør du ikke. Ja. Må du se? Jeg skal bare lige... Du må ikke læse mindst i lastbil. Ja, jeg skal bare lige vende lidt om. Ja, jeg kørte forkert. Ja, nu kommer jeg. Jeg kommer nu. Åh, oh, fuck! Jamen, jeg leder stadig efter en lastbil. Det skal lidt spænding. Fordi så kan vi være 3. Åh, ja. Okay. Åh, shit, den lækker. Hallig, er det bare mig, eller får man en bedre smag af bøvs? Nej. Nej, det gør man ikke. Kom. Nej, det synes jeg faktisk ikke, at man gør. Ja, smagen kommer op i en. Smag og behag. Ja. Hvorfor lagger du? Stop med lag. Jesus. Det lagger rigtig meget. Ja, ikke også? Og jeg tror, jeg har fået en lastbil. Har du fået en lastbil? Ja. Hvorfor? Ja. Ej, men tak. Kom ind! Tak for lån. I'm a nigga bitch. I'm a nigga bitch. Åh, ja. God gammeldags garage hot lemonade. 4,6% alkohol. Det går underbejder. Åh, mit bil ryger! Hvad laver du, Christian? Du skal ikke smadre din bil. Nå, men jeg vil prøve at slå ind i hjel, og så slår jeg mig selv. God damn it. Der slutter mit liv bragt. Jeg kan bare godt lide din måde, Christian, som måtte flippe helt ud. Men du, Christian, vi skal lige med dig herovre. Så prøv at tænke dig, hvis jeg fik et rigtigt kørekort. Hvis du fik et kørekort, mand, så vil jeg aldrig nogensinde køre med dig. Jeg kan også ned, ej. Lol, det skal være lastbil, så fører Christian, mand. Lol. Eller Christian, vent. Jeg er Thomas, lige hvorfor der er mange biler, der får det, så bliver det kørt ned. Tommy, kommer du også? Oh fuck! Hvor er du hen, Tommy? Jeg er på vej hen til jer. Hvor er Christian? Hvordan er det der? Christian, hvor er din lastbil? Hvor er din lastbil? Har du fået lastbil? Ej, hvor er din? Jo, jeg har nogen. Nå, hvor er din lastbil hen, Christian? Nå, min, den er dig lige. Hvad helvede? Hvad laver du? Du skal jo ikke springe den, vi skal gøre sådan. Hvad laver din lastbil? Kom nu, kør for helvede! Huh? Mener du, vi skal gøre sådan, vi skal alle som kører samtidig sådan. Lad være med at køre ind i mig. Ja, hvis sådan er vores shit. Nej, det var fordi, hvis så kan vi køre sammen, ikke også? Og så kører vi siden af hinanden, så kører smadrer vi bare alle sammen, der kommer i vores vej. Jo, ja. Så burde vi stå sådan rigtig tæt sammen og bare køre samtidig. Ja, ikke også? Vent. Jeg kan lige komme tæt på dig. Prøv at komme tættere på. Like a show, Lano. Jeg bare spørger, du gammer mig. Sådan der. Hold det kontrol. Bare kør. Oh yeah. Yeah. Og så kører vi bilen over nu. Jeg synes bare, at din bil den er hurtigere end min. What the fuck? Jamen, det er fordi, jeg kørte først, tror jeg. Nå. Bare kør. Kører på nitro. Bare kør. Sådan der. Nu kører vi lige hurtigt, tror jeg. Næsten. Ind mod den bil. We fucking own this road. Nu falder vi ned, går jeg. Lol, da du kan. Nå, Christian, hvad laver du? Oh fuck, lag. Shit, lag. Fuck, lagger det. Så er det her, man skal holde. Nå, lad det blive, der flyv der. Men lagger det. Laggede det ikke? Nej. Du har aldrig gjort det for mig. Du er sådan, like, fuldstændig lag. Like a boss. Hvor i alverden er der en last, og så bi.
Yuppie! Ej. Oh, fuck min stemme. Bare kom, Tommy. Ja, yeah, det tager bare lidt tid at komme. Ja, går, hvad sker der for den her lorte lastbil? Sådan... Men... Come on. Kom nu. Kom nu lidt hurtigt, tak. Hey, Tom, Christian, jeg tror, jeg har fundet... Nej, det har jeg ikke. Goddammit, du må ikke få mit blodsukker så højt op i pludselig. Hvad stop med det lag? Nej! Jo, det laggede! What the hell? Det er lige meget. Yeah, siger hacken også. Her kommer Johnny. Oh shit, du går hurtigt. Hej, Christian. Har på din bil, mand. Jeg synes, den er ved at gå i stykker. I øger. Hvad det? Eller det er bare bagved, når jeg får et kæmpe tryk. Ryk. Christian, du må godt få min lastbil, hvis det er. Nej, vi skal finde en. Vi skal jo stadigvæk finde en alligevel. Ja. Nå. Ja. Der er en lille en her, men det der ikke. Nej, det er fucking små nogen, mand. Vi er fucking storby, mand. Vi er fucking storby, mand. Nej! Hvad sker der for en lort lastbil, mand? Hvor i alverden er der nogle biler, mand? Hvor fanden er der en tankstation, der skal have healet den? Skal du over til Beatles? Nej, hvordan healer man... Nej, hvor er tankstationen? Nå, men bare følg efter mig. Det er bare fordi, den springer snart. Jeg vil ikke springe den. Du er ikke min skyld, du er en dum lastbil, der kører virkelig dårligt. Og jeg tror, jeg har fundet en. Er herinde. Også en tøj. Nej, please. Ikke spring. Oh, fuck. Ikke spring. Hvad skal der for lortet lastbil, mand? Det er ikke så nær med at arbejde. Jo, du skal dø af, drenge, fordi den lortet lastbil er virkelig dum. Ej, Christian. Hej, Tøj. Hvorfor kan jeg køre? Hvor fanden kan jeg ikke få den lastbil? Du, hvorfor kan jeg køre den? Nå, det er fordi der er ild i, er der ild i, eller? Ja, jeg er død. Shit. Just got wheel. Just got wheel. Ja, ham er død. Ja, på grund af en lort lastbil, mand. Ja, mand. Okay, det lag her. Det lag, det er lag. Sådan der. God gammeldags Toys R Us bil. Hej børn, vi er med i min bil. Jeg har masser af legetøj. Hvor er det dilemma hjemme at lege med mit legetøj, ja. Men okay, nu skal vi finde to lastbiler. Ja. Okay. Prøv lige at finde nogle lastbiler her. Jeg har fundet en. Har du det? Er det Tommy? Nå. Hvad sker der for, at lastbilerne er blevet taget? Nej, der er... Jo, så skal vi slå dem ned. Men jeg kan ikke finde nogen overhovedet, det er sådan, de er bare pisse forsvundet. Nå, det skete der med lastbilerne her. Jeg kan bare ikke finde nogen. Lastbiler, hvor er det? De gemmer sig på hammeren. Jeg var bøs på gang til mine, hvad sker der? Shit. Var det Katrine, eller var det? Det var ikke mig. Det var Tommy. Jo, det var. Så siger vi det. Tommy, er du død? Jeg har ikke gjort noget. Jo, det var. Jeg kan godt lide, at der var nogen kastet... Der var nogen, der kastede ildkugler på en anden eller sådan noget. Ventol? Ja. Hvorfor kan jeg ikke finde nogen lastbiler? Jeg kan heller ikke finde nogen, what the fuck? Jeg har stadigvæk min. Ja, du er fandme heldig. Min gad ikke køre ordentligt. Lastbil, hvor er det henne? It's a London for you! Hvad er det? Det er sjovt ud! What? Her er lastbilen. Den vil gerne lege med dig! Hans åle bager! Bjørn, det er kanin! What? Det ved jeg. Er du en kaninus, eller? Ja. What the hell? Jeg kan godt lide, at bilen ikke kan køre over nogle paller, what the fuck? Jeg havde små biler, man. Jeg havde store biler. Undskyld, jeg ikke gik. Hallo, Else, prøv se! Hvad sker det for laggen? Eller lagger det ikke for jer? Gæt med lagget. Jo, det lagger lidt. Ja, det gør det også med mig nu. Jesus Christ, man. Det er lort lag. Jesus lille Christ. Ja, ikke? Ja. Jesus havde lille Christ, sej. Ja. Oh, fuck!
Nå, sorry, jeg så dig ikke. Du kører ned over den lille streg. Fuck. Du, nej, skyld, du kan lade dig jo køre foran mig. Eller gå foran mig. Det gør man altså ikke i det virkelige liv. Du kan godt sådan sige, nå, se mig, jeg er en mand. Og så kører man over. Se jeg nede. Ikke godt? Det ser jeg nede, og så kører man bare foran. Jeg splatter. Det er sin egen skyld. Der må være en lastbil. Ja, et eller andet sted. I need help over here. Hvorfor? Jeg tror, der er jeg sidder fast. Tommy, nu skal vi efter 5 lastbiler. Eller måske 2 og 3. Jeg kan ikke tælle. Nå, er du der? Jeg sidder fast. Det var 2 sekunder. Tommy, du må ikke græde. Anime, pus, pus. Lå, what the fuck, Tommy, man? Vent, jeg skal lige se, jeg skal lige se det. 2 sekunder. Jeg skal også lige se det. Det kan være ikke, vi kan skubbe dig ned. Vent. Nej, jeg skal lige se, hvordan det ser ud. Så skriver jeg help. What the f***? Help me. Kill me. Kill me. Nå, no, Christian. Du skal vente til Harvard kom, nå. Okay, lige meget. Nej! Ja, tak. Nej! Undskyld, jeg kunne ikke se mit køretøj. Christian, din bøsse. Hey, der er fået en lastbil. Harmon... Okay, gå ind. Okay, jeg fik den der til at brænde, var. Hvad er det dig? Det var min bil, der faldt ned der. Oh shit, døde jeg. Jeg er for helvede! Fuck jer. Jeg kom lige, der står. Killed by Metal Gear. Og så siger du, det ikke er dig. Nej, men det er en fejl, det er lagget. Ja, wow. Hvad? Det der, det var bare verdens bedste grund, eller hvad? Nå, men det var grundet, det var mig, der skubbede ned, så hedder det ja, noget. Og så lige pludselig, så skyder du en bazooka efter mig. Nå, nej, nej. Nej, nej, ja, ja, selvfølgelig, nej, nej. Jeg er ikke bazooka. Ja, de siger de alle sammen. Nej, der er Det er min. Hvad er det? Jeg har fundet sådan en. Og jeg har også fundet en lastbil. Nå, det er en anden, der har taget den. Øv. Ja, men så skal vi slå ned. Det kan være så godt lige nu. Hallo, der var en anden, der havde den. Der er jo den anden, der havde den. Jeg tager den nu. Hej. Jeg tager en lastbil fra ham. Jeg må ikke køre, farvel. Jeg har bare taget en lastbil fra en anden person, mens han var i mission. Fuck, hvor genial, mand. Åh, det kan jeg godt. Åh, hvor godt, mand. Fuck, jeg er sej. That was copyright. Nej. Okay, nu har jeg fået en lastbil. Nu finder jeg også en lastbil lige nu. Ellers holder jeg røven. Lige på en strus! Jeg kan bare så godt lide, når du flyver, Christian. Optager du? Jeg tror, jeg skal lave Let's Play, når jeg er alene. Lå. Men i hvert fald, I burde stadigvæk prøve at finde lastbilen. Åh, shit. Jeg optager den også. Prøv at lag. Ja, min lagget også lige lidt. Ja. Baby oh, is holy shit! Han lavede en backflip og landede på hjulene. What the fuck? Han lavede sådan en backflip, mens han kørte ind i ham, og så var det, han landede på hjulene. Fuck, hvor sejt. Yeah. Det er sådan like, could you I believe I can backflip? I believe I can backflip. Nå, ikke lag, ikke lag, pisse, ikke lag. Her må du køre væk fra mig. Jamen, I skal stadig finde en lastbil. Jeg prøver at finde en til jer, nemlig. Ja, ja. Nej, please. Ikke dø. Okay, jeg skal så meget hen til en tankstation lige nu. Tankstation! What's up with these ups? Hey! Nå, I prøver stadig at finde en lastbil. Men I skal stadig... Hvad laver I? Nå, jeg skal lige have lidt damage. Ja, jeg skulle også lige heal mig selv. Sådan der. Oh fuck. Vi skal finde en lastbil. Der er mere end 2 lastbiler i byen, det er der altså. Jamen jeg smadrer der næsten 3 eller sådan noget nu. Jeg ved det ikke, man skal være heldig for at finde 3, tror jeg. Nej, hold nu op med at det lyver. Nej, det tror jeg faktisk ikke, man behøver. Oh, shit. Se, der vender jeg sgu snuden om.
Det kan jeg sgu godt forstå. Han vender snuden om. Han tænker sig godt, holy fucking shit. Ja, så skal jeg fandme væk på lesbien. Han den tænker sig godt, oh fuck man, it's just got real. Ja. Se, jeg hader noobtube så meget, man. Det skal bare have den i røvhullet. Noobtube, det skal have den i røvhullet, eller hvad? Goddammit. Hvad laver du med den bil, Christian? Nå, jeg har ikke set den. Den følger godt med at se. Ja, det gør. Det følger godt med. Det lyder sjovt. Det følger rigtig godt med. Og nice, der er sådan en bil, der står på kant. På to hjul. En plan på to hjul? Ja, der er sådan en bil på to hjul lige nu. Oh yeah. Total balance. Jeg savner Queen blandet. Altså her, jeg tror de har vagt om aften. Eller når det er mørkt de spiller, så tror jeg de har vagt. Jamen, har du overhovedet spillet før? Har du overhovedet spillet før, hvor det er nat? Nå ja, ja. Det bliver også nat. Prøv lige ud af vinduet, ej. Der er så meget tralalalalalala. Oh, what the fuck? Can do it again? What the fuck? Cheater mig. Fuck, blow his fuck. Touch my troll, lol. Der er en bil. My ding ding dong. No. Hello, yeah. My ding dong. Jeg kan lige stadig køre tilbage, selvom jeg siger, at jeg skal køre fremad. Fuck, der er stadig ikke nogen derovre mig. Jo, der er en derovre! Jeg fandt lastbiler! Jeg kan lige have fået gas med nu. Lastbiler! Åh, tag det, tag det, tag det, okay. Er det kørt ned? Okay. Tag nu, eller du kører dig ned. Shit, man. Nå, det siger en svar til... Nej, det siger kørelæreren til eleverne. At hvad? Tag den, eller kører dig ned. Tag den spil, eller jeg kører dig ned. Så har vi en lastbil her. Vi kommer nu, jeg kommer hen til jer. Og så er det, vi skal køre ved siden om side, ikke? Og når vi gør det, så skal vi bare fucking gå og vokke mig, ikke? Ja, men han skal fucking blodet. Bare lad fucking op. Okay, skal vi køre hen til dig, Harmon? Ja, men jeg er på vej over til jer, men I kan bare komme hen til mig også. Ja, men guys, husk, pas på jeres bil, pas på jeres bil. Og husk! Pas på jeres bil, pas på jeres bil. Ja, det prøver jeg på. Jeg slog det ihjel. Han kiggede på mig, og så ved du hvad, så tænkte jeg bare bom. Og så siger han bom. Det lag. Hvad? Det lagger der, holy shit. Det lagger lidt på mig, ja. Ole Hellstrup lagger. Jeg kan godt lide, at broen kan holde på en lastbil, nice man. Broen? Ja. Der er sådan en lille bro. Lad nu være med at lag. Hey, Tommy. Vent. Må vi ikke køre ind i mig, please? Nej. Sekunder, jeg skal lige dreje rundt. Nej. Nej, nu er jeg ikke gang med. Nå, okay, lige meget bare dreje rundt, så skal jeg... Sådan der. Kom så, man, der skal vi fucking familie med mig. Det her, det hedder faktisk, at køre elefantkørsel i, hvis man kører på, for eksempel, men det er ikke de der jyske jokes. Ej. Jamen, det er en jysk joke. Det er det faktisk. Det er, hedder faktisk at køre elefantkørsel, fordi at... Ja, se, det her vi laver nu, det findes. Det her er det rigtige. Det her, ikke også? Det er rigtig jyderstil. Det er det rigtige jyderstil. Jamen, hvad er det? Bare kør. Det er sådan en rigtig style, motherfucker. Bare kør. Vent. Vi skal køre på de store veje. Hvad for nogle store veje? Der. Oh shit. Hvad vælte du mig? Knip ham! Fuck! Knip ham! De nåede lige at komme ud. God damn. Nej, eller vi skal finde en tankstation, så vi også lige kan heale vores lastbiler. Ja. Yeah. Okay guys, skal vi bare tage den her vej? Ja, yeah, bare kør. Bare finde en tankstation, så vi kan heale vores lastbiler. Ja. Yeah. Holy lag, man. Du er sindssyg. Alt det lag, ja. Ja, jeg kan godt lag af helvede til det, så gør jeg. Fuck server. Ja, men fucking sove på vejen. Hvad siger du for en vej? Drej her. Hvad for en vej? Du siger bare drej. Hvor fanden du drej? Holy lag. Der er en her. Okay, lige ud. Der er en her. Knald ind i bilen. Oh shit. Nej. Fuck the fuck, my cock. Nej. Christus skal styre og skal dreje. Jeg kan se, vi har prøvet det her før.
Oh fucking! Nej! Oh, vores bil, Mr. Damage! Jamen det er rigtig nok, de skal ikke smadre vores bil. De skal ikke smadre vores næste biler. Ja! Vi har brugt 100 år på at finde dem nu. Okay, lad os dreje til højre her. Okay. Drej hvad? Drej til højre. Okay. Jeg kommer nu! Nej, jeg kommer ikke. Hey, ja, yeah, Lonnie! Der er en tankstation her. Hvad siger du, Katrine? Jeg siger bare, ja, her kommer jeg. Hvad laver I? I skal ikke smadre jeres bil. I skal ikke smadre jeres bil, mand. Skal vi lade en... Hvad er Hammond? Ja? Hvis er du smadrer de online biler, så sker der ikke noget med din egen. Hvad siger du? Sig hvad? Hvis er du smadrer andres online biler, så sker der ikke noget med din. Nå, no, nice. Men jeg er klar. Hvis vi står her alle sammen, ikke? Så skal vi bare køre alle sammen over. Vent lidt på mig. Jeg skal Okay, jeg kører bag og så filmer. Tommy. Nej. Vel, vi skal køre ved siden af hinanden. Vi skal køre ved siden af hinanden. Ja. Fordi så kan vi bare dække et større område, så kører. Bare kør. Gør det, Christian. Christian! Undskyld. Jeg failede. Nu tager jeg bare den her bil her. Fuck, det lækker. Pas på den bil. Holy shit, så er ham der kørt ned der? Nej. Han fløj bare. Lol. Shit, det er et menneske, man. Nej, lag! Ikke lag! Nej! Shit. Nej. Nej, heldigvis en tankstation der. Jeg kan lige have en tankstation lige der, nice. Lad os lige tage en croissant. Hvor er du henne, Christian? Nå der. Jeg skal lige blive repareret min bil. Min bimmer. Min totalt gangste bimmer. Okay, nummer 1. Nå, kom så. Nu skal vi bare køre. Kør. Vi vil have sin farve. Bare kør. Ja, I gør. Det er virkelig nice. Og det er sjovt, at det faktisk er rød, gul og grøn. Der. Ja. Nøj. Yes. Det er lyskryds! Det er brødskrød, ej! Brødskrød. For fanden, Christian. Kom ind. Du er søg der. Ja, oh, fuck! Jeg troede lige, det var... der er en online. Hej. Online. Fuck, det lækker mig! Det grin der, Tommy. Løj, du bot 6. Undskyld, Tommy. Hvad skete der med bilen? Jeg kom til at ride ranke på ham. Nå, hvad laver du? Du skal jo smadre bilen. Nå, jeg kom til at ride ranke på ham i stedet for. Fuck. Bare kør videre, Tommy. Okay. Ja, fordi vi fanger ham aldrig. Han har en rigtig hurtig bil. Ja, men det er lige meget. Vi skal bare køre. Lad os stemme der flere. Ja, bare lad os stemme flere. Lad os spille flere. Hvor er der bag ved Sip? Hvad? Prøv at gik op i luften. Oh shit! Okay. Oh, I'm a little fly! Nice! Bare flyve afsted! Flyveture var nok! Jeg kan lige ikke komme ud! De ikke komme ud på søen! De ikke komme ud! I believe I can fly! I believe I can... køre bil! Oh, der kommer en! Dirt bitch! Oh, hold så stoppe, man! Det var mig! Du rådpulede ham! Det var ham, der rådpulede ham! Det var bare ikke sådan, det laggede for mig. Er nogen af jer, der optager egentlig? Hallo guys, ikke til den vej, den er dårlig. Fuck! Nej! Ikke til den vej. Jeg så ikke skærmen. Ikke til den vej. Ja, rolig nu, mand. Det er ikke til den vej. Jo, kom Tommy, vi kører ind i Christian i stedet for. Er du med på det? Nej. Nej, Christian! Skal du lukke farmen? Okay. Nå, altså, skal du lege med far, man? Nej. Ej, Christian, skal du lege med far, man? I søgen. Kom du fra i dag, nej. Hello, det begynder snart med, at min bil, den smadrer. Den bliver sprunget. Okay, fuck, ja. Yeah. Jeg vil lyst til at kunne se, hvor meget liv ens bil havde. Ja. Guys, drej her. Ja, den vej, der, så kommer vi til tankstationen. En DK-tank. der kommer en! Der er en online! Okay, fuck det, han er kørt. Fuck, det lækker mig! Der er en om bag dig. Der er en om... LOL! Nej! Hvad fik han? Der! Skyder! Kør! Ja!
Nej, hvad? Den lille Obama Helstrup, ej. Obama Helstrup. Obama Helstrup. Han er de der, fuck. Nå. Vi kan godt nu ham, måske. Nå. Lad os folk dreje det brænde med kont. Efter ham. Oh. Efter ham. Efter ham. Kom nu. Tommy rammer, please. Yeah. Det er det så sjovt. Vi skal ramme ham. Du kan køre alt for hurtigt. Ja. Han hedder Epic Bitch. Nå, ja. Det siger det hele. Ja. Ja, kom nu, kom. Jeg tror, han ved, at vi følger efter os. Nej. Nu. Oh god. Oh fuck. Hallo, se ham der, han troller os. Vi skal lige finde en, tankstation. Ah. Fucking Rangun, jeg tror han er så smart, man. Fucking Rangun, jeg tror han er så smart. Ej, hjælp, jeg har ham. Oh, awesome. Jeg spørger, han er her. Oh, der er en, ja. Der er en tankstation her. Kill this black mother. Ej, hvad er det, man? Ja, fuck. Så misser lige lidt. Så misser du lige. Eller er der nogen af jer, der optager ham? Ja, jeg optager ham. Jeg har også lidt sindssyg krig. Men du, Christian, har du hurtigt net egentlig? Men når Christian har du hurtigt net, så kan du nemlig uploade det der. Tager du mit kabinet? Nej, jeg sagde, du har hurtigt net. Hurtigt net? Ja. Du må låne min net? Også det. Hvad? Nej, hvornår er det, du uploader det så? Ved jeg ikke. Det er bare fordi, hvis du uploader den hurtigt, så kan du, når du har... Så kan jeg lige se den. Så kan vi kæmpe den sammen. Det lagger overhovedet ikke, vel, Christian? Hvad? Det lagger overhovedet ikke, når du spiller, altså jeg tænker på, du optager. Jo, det lagger, men jeg ved ikke, om det er på grund af serveren, eller... Hey. No. Nej, der er en der! Ja. Dræber ham. Nej, han kører alt for hurtigt. Pis. Guys, hvor kan vi køre fra mig? Heller, der er nogen her! Vi kan bare køre dem over, hvis vi kan. Nej, det kan vi ikke. Hamon, du bliver nødt til at tage en botbil, og så knalde den i ham. Nej, jeg er tæt på at ramme ham. Hallo? Nej. De er her. Bare kør ind i dem. Kør ind i dem, Christian. Nå, men jeg kan ikke. Der sker ikke noget. Det er lige meget. Okay. Bare kør ind i dem. Ej, jeg dræbte ham, vej! Nice. Og så... Helt ordentligt grig. Nice. Der kommer to mere! Hvor? Nå, der. Jamen. Vi skal bare ramme dem. Jeg stod Christian. Nå, der kommer en der! Der kommer en til jer! Nå. Der kommer to! Det er der! Det er der! Rolig nu, mand. Dræb dem! Vi knipper deres mission! Vi knipper deres mission. No! Vi knipper deres mission. Vi skal lave en eller anden gruppe på Facebook, hvor der sparer sig haters. Vent. Hvor tager I hen? Jeg ved det ikke. Kom ikke den vej, man. Nej. Nej, hvad spørger jeg dig? Nå, okay. Nej, jeg tror ikke. Ej, der er en bil. Fuck. Min bil, den ryger, fuck. Så skynd dig ind til tankstationen. Tommy, tag en lille croissant med. Lol. Jeg skal nok lige købe en basse med. Ja. Nu køber en basse. Hvor er tankstationen overhovedet her? Tommy, ja. Den var ikke den vej. Den anden vej. Den her vej? Jeg drejer her. Kan du hjælpe mig? Shit, nu ryger benen. Det er skide på mig! Nej, Tommy, det er mig. Se, din bil ryger også, Christian. Nej, heller seriøst. Guys, jeres bil skulle da ikke skulle ryge, mand. Guys, hvor fanden ryger jeres bil, mand? Vi kører som en brækket arm. Jeg går med det, Tommy. Se, jeres bedste mor kan være bedre end det der. Nå, ja. Hvad dog? Slut eller hvor, nej. Ej, jeg kan ikke finde ud af en skid. Læk.
det ved vi godt. Hun sælger med rabat. Det lægger det mega i tjerne. Rundt og jeg det er min Lasse. Det er min Lasse, misser. Ja. Jeg så den først. Okay. Min øje, du er. Det var sådan en lille barn, der elsker, når jeg spiller meget højt. Ja. Yeah. Det er så sødt. Men nu er det til dig. Hvad det lag og helvede til? Nå. Du tager et copy lag. Lol. Nej, min bil er der. What the hell? Jeg er tilbage, hvor jeg startede. Nice. Lol, altså, Grabi, jeg er sexy. Grabi, jeg er sexy. Hammer med to, ikke kører ned der, kører ned der. Gays. Hammer en halv. Lol, jeg kan godt lide ham, der siger gays, og så siger han. Yeah, be so fast. What the fuck are you doing? Gør det så, nej, jeg hjælper dig. Jeg skubber. Du kan ikke skubbe mig ned. Hammond, du bliver ikke død. Nej. Der er en chance endnu for at redde Hammond. I søg. Hvad vi gør? Hammond? Hvad? Du sagde, at vi kører som brækker. Jamen, det var fordi, du sagde, at jeg ikke måtte køre derned. Jeg ville have kørt derned. Nå ja, men du kørte derned. Men det var fordi, du sagde, at jeg ikke måtte. Jamen, det er på grund af, at det er rigtig, rigtig farligt. Men det er det jo ikke, fordi hvis jeg kører hurtigt, så kan jeg bare gå straight ned, og så skulle jeg bare hen til en tankstation. Nå. Det er da noget mening. Det kan komme op. God damn it. Kan ikke komme op. Okay, har I nogle forslag til, hvad jeg skal gøre så? Så er det bedste mobil, det her. Jeg tør ikke at køre ned. Det gør jeg virkelig ikke. Jamen, Hammer, du bliver nødt til at køre ned. Okay. Kan du køre ned? Oh fuck! Kom nu, jeg vil op! Jeg vil op! Nej! Den skal eksplodere! Den skal eksplodere! Den skal køre nu, køre nu! Hvad det fanden? Har du op? Eller Christian, ved du, hvor der er en tankstation herfra? Oh, der. Jeg tror, der er en her. Please. Nå det. Har man der en tankstation hos os? Kom, ja, men det når jeg ikke. Jeg skal tankstation lige nu. Lige her. Og må skynde dig inden flyveren lander. Skynd ned. Inden flyveren lander. Ja. Hvor er det bravet fra ham? Nej. Du er det ikke eksploderet, nej. Åh, shit. Johnny Bravo. Det er Bravo, lille Bravo. Rigt Bravo. Det dør nu. Kan ikke lige skubbe den bagfra, egentlig? Nå, det kunne ikke. Vi kan ikke lige skubbe, så pfff. Ja. Lige Pavons bil. Eller lastbil. Ja. Men jeg lukker af, så finder de lastbil til mig. Næste er vum, mustisk. Come on, bitch. Men så er der flere, ikke? Ja, vi skal smadre flere. Helt klart. Men hvis jeg finder en lastbil, så siger det til. Og finder lastbiler! Lastbiler! Hej. Motherfuckers! Hej, kom bare. Hej. Ja, hej. Hvordan kan det være, jeg er hurtigere end jer? Det ved jeg ikke. Åh, shit. Hammeren er sur nu. Ja, jeg er sur nu. Jeg er ved frem. Hvad? Fuck, det lagger mig. Oh shit! Nej. Fuck, det lagger mig. Fuck, det lagger mig. Fuck, det lagger mig. Hvad for noget? Kaffe? Med slik? Jeg arbejder i... Gabe New. Nå. Fuck, det lagger mig.
Fucking der, jeg må fuck lag. Jeg havde også lag der. Ja, fucking tørre. Åh, oh, okay, det skal jeg uploade det der, det er fucking sjovt. Yeah. Altså, det fordi, jeg så kun noget af det, det var sådan, hvor jeg var kørt ned af den der bakke der, så var det sådan, at det fløj bare afsted. Sådan, like, yeah. Oh, Albatross! Hey, der er en der, der er en Fallen Angel her. Fallen Angel? Oh. Ja, kan ikke se ham? Eller hende. Lå, egentlig det. Kan ikke ramme ham? Fuck, det brænder. Lå, det brænder. Hallo, gå ind i en ulitangstation, der er lige en her. Nej, jeg er lige ved sådan en. Jamen, ja, det er der, hvor jeg er, sådan en tankstation. Så der er en nu. Skål der! Ja, ja. Guys, I har ikke nogen hobbyer, vel? Så lad os gøre det her til dig. Jo, vi har en hobby, det er det her. Hey, der kommer en her. Kommer en her. Hej. Fuck, det lækker mig. Fuck, jeg er ikke ved at spille. Nej, gå væk! Lad mig gå væk! Jo. Nå. Åh, der kommer en bil! Nej! Goddammit. Der er fucking mange, man. Shit. Fuck, det er sjovt, det her. Ej, ej. Prøv at se ham her nu, prøv at se ham her. Kom. Ja, jeg fik ham, tror jeg. Nu! Fucking Astratovic! Ja, jeg fik en anden. De kører væk fra mig hele tiden, det er mega irriterende. Han er der igen. Ham, du dræbte, Christian. Nice. Lol, hvem er ham der står der? Hallo, jeg er lige oppe bag den. Jeg kan måske ramme den. Hej. Jo, han kan væk. Ja, fang ham. Ja. Kom nu, du øg! Fang ham, nu har jeg chancen. Gør ind! Du sidder fast. Yeah, man, what's up, bitch? Jeg ved, han gik jo af. Skynd dig. Han tager en ny. Men han løber så hurtigt, vi kan ikke ramme ham. Eller ikke noget. Nej, man! Fucking rank! Nej. Ja, ham der. Tag ham der. Jamen. Ham der! Fuck, det lækker mig. Der, der! Lov, han skal ikke brænde. Jo. Ja, jeg kører ind i ham. Nice! Han drød. Jeg kan fucking lære dig, man. Fuck, hvor fedt, man. Fuck, jeg elsker det spil. Ja, det er virkelig sjovt. Hvor? Nå, der. Okay. Åh, shit. Oh my god. Fuck, det lækker, man. Hello, hvor er I henne? Nej, det fuck. Åh, jeg er I mere, eller hvad? Nice. Nu har vi tre lastbiler. Goddammit, han går bare indom der. Guys, hvor hæs lyder jeg? Du lyder faktisk ikke seriøs. Åh, det er sjovt, det her. Giv mig det! Fuck, Ross. Brug tilbage ved dig! Jeg kan godt se det. Kun bare to biler. Så er der skraldevogn! Skraldevogn til alle! Hey, bro, skynd jer at komme her. Jeg har fanget en. Har I det? Nej! Au! Rus! Lol, der er flere, der fanger mig! Hvad? Vi kommer. Skynd jer, jeg har fanget en. Vi kommer. Jamen, så optager det. Ej. Bak. Ja, det prøver jeg på. Hvor venter du, Jacob? Det er også det, jeg prøver på. Rolig nu, mand! Oh, shit. Du har taget 3-5 stykker nu. Skynd jer. Vi kommer med op, Benny Moose. Vi kommer med Benny. Jeg kan godt lide en, der her, der hjælper mig med at smadre ham. Han er sikkert langt fjende, tænker jeg. Men jeg kommer nu. Jeg kommer nu. Du bliver smadret. Nej, man! Du bliver smadret. Nej. Jeg kommer nu. Var det ikke ham, der stak af? Jo. Ej, fuck. Nej. Jo, han prøvede at hjælpe ham. Det var det, han gjorde. Nej, Christian, tag ham! Jo. Han er der. Prøv at tage ham, Christian! Christian! Øh! Oh.
Fuck, det lækker. Og de er her, de er her. De er ved tankstationen. Jeg har en af dem, tror jeg måske. Jeg kan måske nå at tage en af dem. Jeg har en af dem. Awesome. Nej, nej, nej. Den slap væk. Pas på, der kommer to. En mod jer. Kom en mod jer. Come on. Ja, ja, tag ham, tag ham, tag ham, tag ham. Lol. Nej, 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 nej. Tommy, tag ham bagfra. Åh, oh, fuck. Tag ham bagfra. Skrædder. Victor, ja, du kan se, jeg kan se det. Jeg har næsten bagfra. Han fucking troller, man. Jeg er fag med ham. Det hvorfor lagger det så meget? Stop nu med det. Det er irriterende, det lagger. Det spørger jeg også om mig. Du spørger om din ad lagger. Ja. Vil du ikke selv se det? Nej jo. Lort, han leger med mig. Der er en her, der er en her. Hej hej. Nej. Du skal ikke flygte, vel? Det er jo meningen, at jeg skal komme ind i dig. Jeg kan godt lide, bare jagter én, Tommy. Ja. Der er en her, der er en her. Ja, der er en her, ja. Åh, oh shit, det er en rigtig søndagstur. Nej, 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 nej. Oh. Jo. Jeg har... Jeg, kom nu til ham der. Ej, hvad? Eller, øj. Hælde, der er en der bag jer. Der er en der bag jer. Nå ja, der er også en der foran os. Jeg regner med dem, mand. Christian, tag ham. Det er ham, han leger med os. Han kan godt lide det. Ja, ja, ja. Tag ham der. Kom til Siberia. Tag ham til den grå bil. Guys, hvor går I? Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Nu kører han væk fra mig. Fuck, min bil rykker mig! Fuck dig, Christian. Ja, jeg har ham, jeg har ham, jeg har ham. Nej, jeg kører alt for hurtigt! Fuck ham, han leger med mig, mand. Jo. Det er ikke sjovt. I'm fucking dead, man. Der kommer en mod jer. Der kommer en mod jer, pas på. Guys, min bil rykker, min bil rykker. Der er en, der er sådan en rød en. Fuck, Tommy, tag ham. Ja! Ja! Fuck, det lækker, man! Jo, han gik. Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Tag ham, tag ham! Min bil rører, min bil rører! Ja, ja, ja! Kom af! Jeg hader, når de kører så langt. Fuck! Jo, den sprang jeg allerede. Jeg har ham, jeg har ham, jeg har ham, jeg har ham! Jo. Fuck ham, han er bare en pikslikker. Det var pludselig lækkert. Men Tommy, han kan lige han prøver at lege. Ja, han gør. Det er sjovt. Tommy, gør det! Ej, fuck ham. Lad os prøve nu her. Det kan godt være, at vi får ham på en eller anden tidspunkt. Og så kan han stå. Der kommer en om bærs. Der kommer sådan noget andet råd om bærs. Kan du se, Christian? Eller Tommy? Der kommer en råd om bærs. Nej, det er den der. Lol, nu har han gjort det! Lol, der var han ved at blive lidt bange, da han skulle dø. Ja, ja. Nej, kom tilbage, du er sjov. Ups, hva? Du bliver bange. Ja, nu ser du flygte han, oh fuck, det skal jeg ikke gøre igen. Nej, jeg gjorde det, jeg tænker bare, fuck, nu skal jeg bare væk herfra. Ja. Men det er fucking sjovt at se det her. Det er sådan, like, to trøjler, der var at køre mellem hinanden. Men fuck, jeg siger, jeg gjorde det. Der kommer ind der, der kommer ind der, Tommy, Tommy, Tommy. Ej, goddammit, det lagde din. Din brænder. Gør den det? Ja. Åh, oh, fuck! Åh, oh, fuck! Jeg er på kæmpepladsen! Åh, shit! Tommy, jeg har fanget ham! Gør det ham! Ja, gør det! Men det, så bliver du bare taget med, jo! Kill him! Jamen, jeg skal lige hive min bil. Det skal jeg også. Jeg skal lige finde en lastbil. Amund, hvorfor kører du bag? Åh, sorry, det var fordi, du mener, jeg skulle dreje ind, ind i, her, ind i tankstationen. No. Jeg kan lige have, at han vil gerne lege med os. Ja, jeg vil sige det sikkert til alle sine venner eller sådan noget. Hvor er I henne? Ej, jeg leder efter en lastbil. Fuck, det lager.
Jeg går lige ind så stille nu. Nej. Ja, jeg kan se det, jeg kan se det. Fuck. Nu. Jeg kommer nu, jeg kommer nu. Jeg tager en bil! Jeg tager en bil! Dø. Jeg kan godt lide, at han ærer sig op mod mig, ham der, ham der leger med os. Jeg må fucking finde lastbil, mand. Ja, jeg prøver lige at finde lastbil, hvis jeg finder en. Ja. For helvede, det lagger det mega i tæerne. Jeg kan godt lide mig. Ja, ja. Jeg er nok, men fucking lag mig. Lol, se det. Det er fast, guys! Lol, lol, prøv at se det her. Lol, det sidder der så fast. Lol, prøv at se! Lol, jeg prøver at komme hurtigt med jer. Lol, vi kommer op på taget. Vi kommer op på taget af tankstationen. Lol, vi bruger mig som en eller anden rampe. Fuck, hvor fedt. Nå, jeg er op på taget nu, fuck hvor fedt. Haha. Åh, det er sjovt. Nej, ikke gå ned, ikke gå ned, please, ikke gå ned. Eller vi skal se der, prøv at komme gang. Prøv at se deroppe. Prøv at se på taget i tankstationen. Oh, what the fuck? Han kom op nu, fordi jeg laver, I skal lige se videoen, når I ser mig. Det er så mega fedt. Oh, fuck. Ups. Nej, vi skal, oh shit. Jamen prøv at se, kan I ikke se ham deroppe på taget? Jo. Det var fordi min bil, den vendte sådan virkelig, den vendte sådan anderledes. Ja. Den vendte sådan skæv i det, og så var det, at han brugte den som en rampe til at kunne komme op på taget. Så det er nice. Ja, I kan prøve at se videoen, når I uploader den på et tidspunkt. Har du optaget det? Ja. Og tag ham der, tag ham der, tag ham der! Eller hende der! Der er på det! Ja, jo, forbi. Prøv at se! Fuck, hvor fedt, man! Jeg kan lige sidde derovre. Ja, jeg håber, det var en fin oplevelse for dig. Han griner sikkert lige nu. Han tænker bare sikkert, what the fuck, hvad er der sket, man? Ja. Men Tommy, vi skal lige prøve at finde lastbil til ham i hvert fald. Ja. Hammer, hvad bruger du som når optage? Jeg bruger bare XSplit. Eller ikke XSplit, undskyld, DX Story. Nå, det er virkelig en rundtur der. Jeg synes, det tog jeg så svært, og når jeg optager, så lagger det fuldstændig efter. Fang den. Lad os se den her, om bag dig. Tommy! Ja. Hvad er det der? Nej, han kørte væk fra mig! Nej, jeg kørte hen i væggen fra mig. Kom så, tag mig. Lol. Lad os ind til ham. Kom nu. Ah, fuck ham, man. Hvad, hvorfor virker det ikke? Det ved jeg. Prøv. Det er på grund af hans ramme ved væggen. Jeg tror også, at hans bil bliver lavet. Nå, han bliver lavet imens, ja. Ja. Så prøv at køre ham væk. Nå, han hjælper. Ja. Nå, jeg kan lige prøve at hjælpe. Ja. Lol, hvad du gør? Lol, ham der. Åh, men han dør, men han dør! Hvad? Fuck. Hvad? Nej, hvad skete der? Hvorfor springer bilen? No. Jeg vil slå mig ihjel, det var hans bil, ham der. No. Lad os gå ind og finde nogle flere. Ja. Haha. Jo, han er blød. Oh shit, dude. Hvad vent? Nå, du har da sagt noget, så kan jeg hjælpe til. Nå. Har man den derinde her? Vent. Nå, men jeg skal lige følge med dig. Oh shit! Nice! Bounce! Gør du bare ham, mand? Nå, Christian, du sidder fast! Er der en grund?
Lol. Fuck that shit, man. Christian? Ja, men jeg kommer lige nu. Lol. Single har du husket at optage, Christian? Ja, jeg optager. Og så? Ikke alene grund, så kan jeg ikke køre, what the fuck? Hvad er herre? Christian, hjælp mig lige. Jeg kommer. Du vil lige give mig et swerve. Ja, mig. Men Harmon, når der er der ild ovenover, eller der ved jublene der, så er den lige ved at eksplodere. Lad mig, de håber bare lige forstille. Nej, de skyder med en bil! Hvad laver de? De skyder med en lastbil! De kan ikke gøre noget med den. Hvad? De kan ikke gøre noget med den. Hvorfor? Det er fordi, vi ikke er i mission med dem. Nå, ja, det er rigtig nok. Fuck, hvor fedt. Ey, vi lader en løft, drenge. Hvor skal I hen, du? Lol, nå, de fandt noget. Vi skal til Gibbop, mand. Harmon, jeg tænker, skal vi ikke bare køre rundt, og så få nogle der? Jo, det kan godt. Jeg skal lige fat i en her. Hej. Se! Nice! Nej! Glasset sidder fast igen. Lol, prøv at se derovre på den anden side. Bilen sidder fast nu, fordi jeg har skubbet den derovre på den anden side. Prøv at se der. Nå, han kørte væk nu. Han kan ikke lige skubbe mig. Nej, vel, jeg skal lige have ham her. Han kan ikke køre. Nej, for fuck, man. Jamen, det er fordi, jeg skubbede den over på den anden side. Jo, jeg skubber. Jeg sagde nej, altså jeg skubbede bilen over på den anden side. Ja. Lidt mere endnu. Det er fucking teamwork, man. Lidt mere endnu. Ja. Ikke køre. Kan du køre nu? Nej. Kan du køre? Nej, hvad er det ikke? Hvad? Fucking lad. Skiltet sidder fast. Lad os lige vel okay, kan køre? Nej, kør der foran. Kør fra fronten af. Fronten af min bil. Nej, så bliver du bare skubbet. Så bliver du bare skubbet ind af. Nå. Men prøv så, ja, så kører jeg. Kom, kør for helvede, kør, nej! Fuck, det ikke køre! Nej, det kører fucking langsomt, man. Goddammit, jeg tror ikke, vi kan redde den. Men kan man ikke, Nej, prøv at køre fra fronten af. Jamen, så bliver du bare skubbet ind af. Det ved jeg godt, men prøv. Det kan godt være, at det virker. Åh, fuck, det lækker, man. Nå, det blev ikke meget bedre. Fuck, det lækker, man! Nå, det ved jeg godt, men var jo kun for en træl. Fordi jeg har jo tankstationen alligevel, så vi får liv hele tiden. Nå ja, men det er bare, at den ikke sidder fast. Men det gør den ikke, tror jeg. Lol, jeg kan godt lide, at det kører sådan helt ind i Damn! Nå jo. Ej, ved det lige. Kom nu for helvede, tryk ned på den knap! Nå, jeg vil gerne hjælpe til. Christian, gør det. Fuck, han nok hoppet ud, tror jeg. Jeg ved ikke, fucking ranker, man. Fucking ranker. Tag den forrest, skynd dig. Nej, gør tilbage. Eller kan man ikke vende vognen? Bare vent. Jeg vil ønske, at man kunne vende vognen på en eller anden måde. Ja. Skal jeg prøve igen at skubbe den? Ja. Måske burde jeg også lige prøve. Ja. Den der. Kan du køre nu? Nej. Kom nu. Nej, jeg tror, det kunne godt køre lige før. Tom, jeg tror, du kan. Kom nu. Jeg kan godt lide dit forhjul. Nej, kan ikke køre om bagfra, så sådan, altså om bagfra. Hvor I, man så skubber mig bagfra. Det kan godt være, at det virker. Jeg vil lige prøve noget sjovt.
Men de prøver at tage... Men det hjælper, Tommy, du, hjælper meget. Du hjælper ikke en skid, Tommy. Bare... Sådan der. Godt, shit, awesome. Jeg tror, det virkede. Ja. Man må stadigvæk hjælpe mig. Nej! Nej, jeg havde den lige. Du gør det igen, Christian. Det er sin bold 6. Hvad fuck? Altid. Ja, jeg har den. Næsten. Nej, jeg havde den næsten. Hvad laver I spiller bold bag? Prøv nu af, men... Det kunne jeg næsten, tror jeg. Hvor? Nej! Gør det igen. Jeg tror, fordi den forreste del, der den hele tiden ryger fremad. Ja. Point. Ja. Det er fordi, jeg skal køre hurtigt tilbage. Og sådan yes! Der! Yes! Man. Yes! Så skal det optages igen. Gør du, gør du! Gør du! Jeg tror, jeg har den. Det er også så meget. Tag mig op helt med en. Yes, jeg er fri. Kom nu. Kom nu. Åh, lag. Ja, men der er fucking meget lag. Fuck, hvor lag er helt vildt meget nu. Hvor skal du være? Hvor lag har jeg? Fuck, en lag. Holy shit. Lag, det synes jeg ikke. Hvor fanden blev jeg af nu? Ja, det var det, jeg gør mig over. Holy shit, du er fucking lag. Ja, er du det? Det synes jeg ikke. Jeg kan godt lide, at du bare lægger. Okay, Christian, hvor skal vi køre ind til dig? Bare følg efter mig. Jeg tror, at der er en lastbil herovre. Fucking lag, man. Nice, yeah. Dog. Yeah. Jo, jeg nåede ikke at optage det. Fanden er lastbilerne henne, man? Fuck et lag. Det kan jeg ikke. Der er en bil. Okay, der er en mand her ved en bil. Og nu er en mand. Fuck, shotgun con. Oh shit. De døde ikke nogen af dem, man. Jo. Nu er det sjovt alligevel. Fuck, lag. Lad os prøve at dreje her, Okay. Lad os se, hvor mange her. Hey, du er just... Lol, jeg ved ikke. Nej, lol, min bil er der. Hammer, du skal få bilen ind i ham. Hammer. Ja, det ved jeg godt. Ja. Boom. Ja, der er ikke nogen, man. Jeg prøver stadigvæk at finde en lastbil. Ja. Det er det, jeg elsker med det, at man kan løfte lastbiler og så dræbe folk samtidig. Det skal man gøre, når man bliver større. Sådan, købe et lastbil og bare gøre det der. I virkeligheden. Ja. ABP i real life. Ja. Jeg ved, om det findes, når man kan skrive ABP i real life. Ja, måske. Det ved jeg. Nej, det tror jeg ikke. Men det vil være sjovt. Oh fuck dem. Du lægger det hele ud til, hvad sker der? Ja, yeah, what the fuck. Det lægger virkelig meget for mig. Ja. Yeah. Det der gør det sjovt at spille, ej. Lord. Fuck, lag. Åh, oh, lord, lag. Oh, fucking lag. Wow, shit! Det så slet ikke. Vi skal køre den rigtige side af vejen, så vi kører den her vej. Nej. Oh shit, sorry. Nå, lag! Der er en her, der er en her. Oh fuck, det lagger mig! Ja, det er mig!
Lol. Det er mig, hvad laver du, Aki? Du skal vende på broen den anden vej. Ej, det er den her. Jeg bruger ligesom at dreje med en kage. Bruger en lastbil. Oh shit. Åh, oh, lastbil. Nej, vi er eksploderet snart. Skynd dig, skynd dig. Bak, Jakob, bak, hammeren. Hva? Drej. Hvorhen? Den vej. Kom med den vej. Kom nu. Kom så. Aldrig give op, under en fødsel. Bare kan jeg give dig et lille puff. Hvor er det den her vej, vi skal? Ja, den her vej. Og bare fører vejen. Følg vejen. Kom så, det skal blive et ræk! Jeg prøver at køre, men de kan ikke køre hurtigere. Nå, men jeg hjælper. Den er fød. Skal tak, Christian. Yes. Følsos, jeg går hurtigt. Om og drej. Den er lige herovre, Til venstre herover ved vejen. Kom og kom ud! You can do it! You can fucking do it! Yeah, I'm on. Jeg tror faktisk, vi nåede det. Dommer. Ja, vi nåede det! Oh shit. Oh, nice. Jeg er bare lidt svær. Hvad laver du? Den eksploderer igen! Hahaha. Åh, sikkert. Lol. Åh, fysh. Holy shit, der kommer meget smoke i de smokes. Det er nu blevet repareret. Fyh, lyttet på. Jo, man. Kom, lad os sætte noget flere af. Ja, det kommer lige lidt. Hvad skal du? Nå, vi kunne bare lige blive færdig med at reparere. Den der. Den kommer nu. Mhm. Fuck, det lagger, man. Åh, undskyld. Nej, det gør ikke noget. Det lagger for meget, man. Lå. Hvor er det forbilen? Jo, hvor er det fedt. Forbilen. Prøv at se, om der kan finde nogle lastbiler her. Hvor er det typisk, de kommer hen, de der lastbiler? De plejer altid at komme nogle store steder, tror jeg. Eller andet. Jeg prøver lige at køre lige ud. Ja. Fuck, det lager, man. En lag? Jeg kan lige dæk. Jeg har fundet en! Har du det? Ja, kom over til mig. Fuck. Ladsbil? Ja. Awesome. Fuck, det lækker mig. Oh fuck, hvad var den der? Bare gå ud af ladsbilen, eller ikke gå ud af ladsbilen. Eller jo, gå ud af ladsbilen, eller? I er tæt på mig, ikke? Vi kommer. Kom nu, jeg er lige. Jeg kører lort til ladsbilen, man. Nå, ikke smadret den! Nej, det vil smadret den ikke. Tag mig op i den, op i den. Jeg kan bare være sin farve igen. Ja! De tre, noget buschauffør, de spørger ikke. Eller, ja, man! De tre trukker. Lige efter en lang sommerferie. Oh shit, lag. Jeg kan godt lide mine hurtigere. Det? Jeg blev fordi jeg stoppede med dem. Nå. Nej, Tom, det kan også være fordi dine er nyere, tror jeg. Eller, nej, prøv se, vent. Jeg havde ikke en grøn før. Fuck. Tag med, okay. Ja, Tom. Nej! Det var ham, vi havde leget med engang. Eller var det ham, der det? Legede med os engang. Var det det? Nå. Ja. Fucking lag. Seriøst, fucking lag. Jeg tænkte på, skulle vi ikke prøve en anden bane i stedet for Waterfront? Det er meget bedre med... Jo, med Waterfront. Skal vi ikke prøve Waterfront? Skal vi ikke, altså ikke prøve Waterfront? Der kan man også få meget flere lastbiler af Waterfront. Ej. Jamen det. Der er en her, Tommy! Eller ikke Christian. Den er dig. Jo. Men jeg tænker på Waterfront har flere af de der lastbiler, der er med. Er det det, du sagde? Skal vi ikke? Det er Tom inviterer os derovre. Nej, hej. Nå. Fuck, det gør damn det pisse til en lag. Plus denne server, den lagger også meget. Jeg hader mig.
Skal jeg gå ud og finde en? Nej, men Tom, kan du ikke gøre sådan join, eller... Jamen, så det er vi alle sammen joiner samtidig. Så er det mig, der skal, lige skal være admin i Okay, Hammer, kan du lige gøre sådan, så Tom bliver admin? Jo. Ja. Tror jeg. Ja. Nej, nej! Nej. Hvad laver den lorte lastbil? Nej, nu dør jeg min lastbil. Det gør min også. Lol, jeg har stadigvæk min. Nå, nu er det mest. Vi er lidt fred, lad os blive. Ja. Jo, jeg skal lige gøre Tommy i leder. To sekunder. Jamen. Sakro. Sådan der. Okay, jeg vil lige gå hen og finde en server, så. Ja. Hvor er det, Tag ham der! Jeg har ham! Min bil rører! Nej, min gør også! Hjælp mig! Vi skal tilbage! Hen tilbage. Hvorhen? Okay. Ammer, vi skal til den her vej. Det er ikke den vej, den anden vej. Vi skal tilbage, gør. Bak. Fuck, jeg kan ikke nå det. Jeg kører også. Sorry. Bare kør. Lige ud, I gør. Ja, lige ud. Du ser den, når du lige kører bare lige ud. Nej, kør. Jeg kan ikke nå det. Tommy, skub mig. Okay, ja. Okay, yes, skub mig. Du vil bare blive ved. Det er jo Christian. Jeg kan ikke nå det. Det er fordi hans bil brænder, det er derfor. Ja. Min bil brænder også, nemlig også. Åh, den er der! Kig der! Kom nu! Vi kan nå det, Tommy! Kør! Nej! Du slog mig ihjel, Christian. Hvorfor gør jeg det? Tommy, skynd dig ind! Skynd dig ind, Christian! Shit, nu er min, der brænder, nu skal jeg bare skynde mig! Det kan du ikke! Åh, ja, jeg kan nå det! Ja, jeg nåede det lige. Nice. Hammond? Ja. Åh, det tog dig ihjel, man! Åh, hvor fedt, man! Lol, der er tre, der hjælper nu. Lol, du føler dig, Christian. Åh, Tommy, du skal se det her, fuck. Der er fire! Nå, okay, der var der ikke alligevel. Lol, shit. De springer bare ikke, gør det. Nej. Tommy, du skal se, der var fire eller sådan, der hjælp. Oh, shit. Lol, jeg er her nu. Pas på, du kommer ind! Den siger stadig, han skal væk. Ja, skriver han det? Nej, nej. Gør lige sådan her. Hej. Åh, det er sjovt. Jeg skal lige tage den her. Hey, der er du. Det er fucking lækker. Jeg skal lige tage den her, måske. Jeg gør lige sådan her. Så skærmer jeg. Se, nu sidder han fast. Ja, vi skal bare sidde her nu. Den der. Men nu er vi der på. Ja. Åh, det er fedt, man. Træk på en Twitch, hvad vil du? Hvad er det, man? Jeg spurgte Tommy, jeg kommer nu. Okay. Au. Åh, oh, sorry. Åh, det er bil, Tommy! Nu springer din bil snart. Stop. Sorry. Åh, så... Gør ikke noget, bare det kunne skade ham den ene der. Nej, men det skader ikke. Nej, nu springer min bil. Vi skal prøve at se, om jeg kan skade ham. Jamen, guys, det skader ikke. Og selvom de springer. Jamen, det skader ikke. Nu kan jeg ikke gå ud. De springer lidt snart. Ja. Man kan ikke smadre hans bil. Nej, det bliver nødt til at have et andet lastbil, og så køre ind i den eller andet. Man kan ikke bruge granater eller sådan noget. Nej, men det hele går igennem. Jo.
Jeg kan lige han venter bare. Nå, jeg venter bare på dig, Christian. Ja. Jeg venter bare på, at du kører. Ja. Fuck, hvor fedt. Okay, jeg prøver lige at finde en anden af det spil, så imens. Ja. Bare bliv der. Hvis du gider, hvis du kan finde gider. Hvis du må stå. Ja, nej, jeg bliver... Oh shit, sorry. Oh shit. Ah, fuck. Oh. Så skrev jeg ned. Skrev jeg ned? 1000 dage senere, eller ja. Christian, han prøver at komme ud. Pres. Hvad? Pres på ham. Men du ikke bare tager bilen, eller til lastbilen. Jeg tager en anden en. Ja. Hvor er den anden lastbil henne? Hvad for en anden? Den anden position. Okay, vi kan bare sige, lad barnet, og så kører vi væk. Shit! Fuck you! Thank you! Kom, pappa, fuck ham, lad os finde den. Følg mig, guys! Nå, det var sjovt. Nå, var det ikke heroppe af? Det var sådan en... Jo, oppe af, jo. Skal vi se, om vi kan finde den. Skal vi se, om jeg kan huske den. Oh shit! Du bare med i det hele, puff! Jamen, hvor er den hvor er den henne egentlig? Bare følg efter mig. Jeg kommer nu. Jeg vil pære, at du også spiller til Troll League. Ja. Jeg elsker lastbiler, mand. Det er sjovt. Ja, mand. You can come in. God damn it. Det kom sgu lige med i filmen, mand. Nå, okay, godt nok. Vi har fået en fans med. Prøv at se op på mit tag. Så det dør den. Nu dør den. Fucking lag. Eller Tommy, kom bagfra og skub til Christian. Fucking lag. Skal vi da, jeg holder ham fast? Ja. Jeg kommer nu. Tommy, rammer Christian, hvis du kan. Hvad skal jeg? Rammer Christian. Bagfra. Rammer Christian? Ja. Spike særlig hårdt. Fordi Gør det. Jeg skal køre bussen! Jeg kommer også lige med. Woohoo! Nå, se min pige. Nå, holy shit, Tommy. Er der nogen... Nej, der er altid døden. Tommy, er der nogen i bilen? Jeg aner det ikke, men jeg sidder fast. Jeg skal nok lige få det ud. Gangster-style. Nå, det se min pige. Den springer lige om lidt. Tommy! Nej, der er jo en tankstation lige der. Min bil brænder. No, jeg skal nok hjælpe dig. Op ud, Tommy. Nej, jeg skal nok hjælpe dig. Nej, bilen ryger. Den der. Åh, fuck. Åh, okay. Åh, shit, jeg troede lige, du røg med mig. Lol, jeg døde ikke. Lol, what? Der var lag, hvor det sprang. Lol. Jeg så døde ikke. Fuck, hvor nej. Kan man ikke kalde det her for troll? Det er mega nice, det her. Ikke endnu! Nå, sorry. Ah, okay. Jamen, guys, prøv at følge mig, det kan være, jeg kan finde en til lastbil. Jamen, tror du, der er lastbil længere op ad dig, ikke? Jo, længere op ad, jo. Faktisk er der en længere op ad, og så er en længere op ad vejen. Mm. Fuck, back! Bare kør til højre herovre. Jeg vil ikke vide, hvor mange timer du spiller PvP, Christian. Ved jeg ikke. Bare kør til højre her. Du har sikkert spillet noget med 1000. Mm-mm, you don't say. Hammond, du er fuld. Godt. Der er ikke nogen mere herfor. Åh, shit. Er du ikke der sure nu? Ja. Yeah. Det betyder, at vi gør vores arbejde ordentligt. God damn, der er ikke nogen heroppe, man. Læk. Hey. Gør jeg. Vent lige, min mor ringer og kommer igen.
Benjamins mor ringer, lyder det som at sige. Ja, det er mig. Ja, man kan bare høre. Okay. Han sagde ikke noget. Ligesom i går. Ja. Jeg vil også have med en fin bil. Jeg vil også give. Åh, oh, fuck lag, nu lægger det. Hvad for en nøgle mener du den der til Snitskagen? Jamen, jeg skal lige spille AVP, siger han, og... der er der! Der er en lige der! Awesome! Jeg går lige køligt. Hey. Bare sådan lige... der er lige der! Det var også random, det går bare lige mod mig. Ja. Og så er han fat, jo, Hammond. Vi mangler Katrine herinde. Og hvis vi kan få fire lastbiler, fuck, hvad for det var. Ja, ikke og shit, så skulle vi stå i hver række, bare ind mod vejen, og så pfff. Ja, ikke også? Fuck det, man. Der er ikke bus, man. Ja. Så er det bare like... Cimarolen, Høden. Ja, hater sgu da ikke. Lol, her går to ind. Green light, eller queen planet for the win. Hej, bitches. Hvor så lækker det? Det gør lige lækker lige når jeg skal til at ramme. Ja. Hvor havde du nøglen sidst? Lol, det lyder som Christian, han sagde, lol, jeg har nøglen sidst. Ja. Det var også det, han sagde. Lol, seriøst? Nej. Nå. Nice. Jeg kan godt lige pludselig lige at spære hans mic. Så siger han, så dyrter han bare. Hvordan kan mødre glemme så meget? Hvad nu da? Det er på grund af det andet gang, hun glemmer sin nøgle. Christian, Tom! Fuck! Hold da godt, guys, we can do it! Tommy, hvad laver du nu? Nu er du halv kriminelle her. Skal du Christian, ram ham, Christian. Jeg skal lige ramme ham bagefter. Nå, hvad laver du, Christian? Hvad for, skal du ramme ham, lorten kommer ud? What the fuck, man? Se, han er sur i dag, men fuck this! Det betyder bare, at vi får ekstra løn! Kom, vi skal over her. Jeg har ekstra løn. Holy shit, det kunne lige nu ind der. Kom her. Jeg har en bombe foran mig. Og jeg kan bare få bort det. Dør. Tommy dør nu. Guys, den her, hjælp! Guys, den her, hej! Jeg har en lige her, fuck. Jeg har en lige her. Jamen, der er også en lige her. Ammer, din bil! Er det røg? Oh, fuck. Ja, der røg ind. Jeg kommer igen. Eller nej, eller... Hvordan er der en... Se, nu kan de ikke komme ud! Kom ind, jeg skal lige finde en tankstation. Der er en længere ned. Bak. Bak. Nej! Og så rammer han min bil! Guys, hjælp mig! Jeg tror, vi må sige pas. Nej. Jeg kan godt nå det. Kom nu, skub mig. Bare skub mig lidt. Ikke sådan. Fuck! Du hører væk, Hammer. Væk. Hammer, væk fra bilen. Hop ind i min. Væk for helvede. Shit, man. Bagok. Bagok. Jo. Den der bil, det er ikke den fucking Bremen-bil, man. I skal jo se, hvordan den sprang, den der. Det her, det kan blive dødsfald. Jo, shit. Hvad er det? Oh, fuck. Jeg skal nok hjælpe dig, min ven. Christian, bare tænd fra den anden side af. Skal jeg vælge dig, min ven? Lol, hvad er det? Tommy, du lyder som om, du er ved at dø. Hey, så virker det. Også som tak. Velkommen til arbejde igen. Ja, det er tilbage til arbejde. Ja. Vi har allerede mistet mange løn i det her. Ja. Undskyld. Men guys, skal jeg lave en Green Planet gruppe ind på Steam? Lol. Skal jeg? Det ved jeg ikke. Nå, nu har han dit hoved som en pik. Ja. Det kigger så ud. Pony for sale from Equestria. Ponification. Det er Tommy, der censurerede dig op der. Det er Tommy.
Så kommer dit hoved frem. Hello guys, hvor er I henne i lobbyen? Kan vi Jeg har en altså op. Jeg fuck ikke med. Jeg fuck ikke med. Nå, vi skal lige invitere dig ind. Nå, I er ikke herinde i lobbyen, eller hvad? Eller kan man lige... Vi er inde i den her, ja, hvad den hedder, center-agtige centrum. Ja, ikke også, det er også. Vi skal lige... Prøv at komme over til mig, så kan I se det. Det er mig, der leader. Leader. Christian, vi skal lige invitere Hammond ind i chatten, eller ind i gruppen, så vi kan se, hvor han er. Ja, han er ikke på. Det er kun dig, der står som på. Lol. Kan du så ikke gøre mig som leder? Det kan jeg sgu godt se, ja. Det kan jeg ikke. What the fuck, det kan jeg ikke. What the hell? Ja, det kan du. Christian, kan du så ikke lige gøre mig som leder? Nå, der. Jo. Sådan der. Shit. Okay. Lol. Der er en, der skriver jo. Nå, det er Hammond. Nu spørger du. Prøv at se det her. Lol, jeg kan godt lide, at den siger, at Hammond er ikke på. Nå, lad jeg ikke. Ja, sgu. Står jeg online? Okay, kan vi ikke lige... Hvor skal vi mødes henne? Jamen, jeg er jo der, hvor skilten er. Det er den nye rød, jeg misser ryger. Lol. Jeg prøver guys på at komme med mig. Prøv at se herovre. Ryger, mens jeg ryger. Det er fucked. Hvad skal du sige det herude? Prøv at komme med mig herovre. Prøv at se, jeg er dobbeltryger. Prøv at se. What the fuck? Ej, what the fuck? Er det sådan noget, man kan købe, eller hvad? Seriøs. Hold så da fest. Lol, hvor har I fået I derfra? Fra posten. Nå, okay. Men lol, det er så åndssvagt. Med pony for sale. Okay. Lol, what the fuck? Pony for... Nå, jeg er for pony for sale. Nå, jeg troede, det var noget med, der stod dernede i... Nej, men du kan se her. Se dem. What the fuck? Eller er det sådan noget, man kan købe, eller hvad? Jeg tror faktisk, der er sådan nogle bedler, man kan købe. Der står der Windy Display Point Auction. Lol, jeg håber fandme ikke, det er sådan noget, man kan købe. Det er sgu mega åndssvagt. Jeg skal vise dig, hvor du kan købe den henne. Eller jeg tror, jeg har en... nej! Jeg kan ikke være med sådan noget shit der. Det var... What the fuck? Nej, men så kan jeg vise dig et andet sted. Sådan en, der er federe. Masser af fede bedre. Hvorhen? Denne vej. Og den her vej. Nå, nej. Nu er det bare, ej. Nu er det bare, det var underligt. What the fuck? Og det er også... Den her vej. Det er mærkeligt, vi kan være loppe sammen. Eller lige loppe sammen. Loppe sammen, what the fuck? Jeg tror, vi skal vente lidt. Ja. Det er det her, man skal bruge for at købe alt muligt i bedler, alt muligt. Åh, oh, nice. Jeg skal lige tjekke det ud. Jeg synes bare, det er underligt, der var bronies her. Det er sgu underligt. Ja. Du kan sikkert nok søge på pony eller noget, så finder man sikkert masser om. Åh, oh, nej. Jeg tror, jeg var ikke fucked. Okay, der er faktisk, jeg vil gerne prøve at se. Search. Man kan også finde tøj og sange og alt muligt, som folk har lavet, og alt muligt, man kan købe. Oh nice. Lol, så står sexy. Lol. Lol, ja, yeah, what the fuck? Okay, det er faktisk ret nice lavet, egentlig. Man kan oh fuck, de er også dyre, mand. De er vildt meget dyre. Men de er også godt lavet, det mener man. Ja. Hvordan er det meget? Gerne lige søge. Hvordan søger man? Kan man ikke søge? Sådan hvor at søge efter et eller andet ting? Fine. Jo, jeg mener nok, man godt kan søge eller noget. Man kan ikke søge efter keywords, som bare... Hvor? My auctions. My. Man kan ikke se efter et søgeord, sådan. What the fuck? Lol, mit nems. Altså, der er nødvendigt. Og ret samt, der er lavet. Jeg ved, at man kan søge efter sådan nogle forskellige ting. Det kan man bare ikke. Man kan søge på symbols. Nu ringer Jakob til mig, mand. Hallo, kan ikke åbne sine øjne og se, vi spiller, mand? Goddammit. Lol, står der en jernsuit. Skal jeg lige se. Så er for en jernsuit. Med feo. Hvorfor kan jeg ikke? LOL, what the fuck? Oh, hvor nice! Hvad er det? Vi kan få sådan en jernkat, den her.
Men jeg kan t-shirt. Nå, ja. Man kan også selv lave dem, hvis man køber symbolerne og alt muligt. Det er også Sasuke-symboler. Hvordan styrer du til det? Ja, jeg fandt bare symbols. Hen der, hvor man kan vælge alt muligt ting der. Mm. Okay, kære Tommy. Tommy, synes du, jeg skal vælge som Tupac? Ja. Hvis du har lyst. Okay! Du kan. Jeg er næsten sikker på, at du sagtens godt kan, hvis du bare leder efter tingene til det. Jo. Fordi jeg tænker, når det er, man har gennemført det samme, vil alle tingene i spillet. Ja. Yeah. Og så når der kommer opdater, eller når der kommer nye ting, for eksempel, så er det bare klar for missioner, så har man dem, eller noget. Ja. Yeah. Lol, shit, der er vildt mange anime-symboler i det her. Ja, ikke også, men ikke. Bare især, at man ikke kan søge sådan ordentligt efter dem. Ja. Den der, jeg har på min bil, den der halvnøgne pige, ikke? Ja. Yeah. På min bil, den har jeg også købt herfra i den der. Det var bare rigtig dyr. Ja. Jeg har ikke den her der overhovedet. Simpelthen, de er mega dyr. Ja. Det er sgu meget. Så skal man spille rigtig meget ABP. Mhm. Det er bare det underligt, det der. Nu ser jeg. Bare sådan. Bare helt overfyldt over. Ja. Hver gang med sted. Tupac. Hvad står der? Så står der Windy Display Point Auction. Nå, det kom. Lol, trollface. Hvad står der graffiti? Nå, whatever.